Abacus Dansk kan bruges på mange måder. Men her får du lige et forslag til, hvilke aktiviteter du kan sætte sammen som sådan en god basispakke til at evaluere, hvor dine elever står. Jeg prøver lige at skifte elevvisningen. Og her er altså en række aktiviteter, som jeg har sat sammen, som vil teste ret bredt. Der er en læseprøve. Så vælg en af de tekster, der ligesom er til det. Så har jeg valgt diktaten med nonsensord, og jeg har valgt diktaten med almindelige ord. Derudover så har jeg kodning fra bogstav til lyd, og som afslutning en læseforståelse på en faglig tekst her, fysik. Med det her opgavesæt, der cirka vil tage 45-60 minutter, minutter, alt afhængigt af, hvordan du gennemfører det, jamen der vil du få et ret godt blik for, hvad dine øh, elever kan. Når man har testet sine klasse og har sine resultater, så skal man jo ind og fortolke på dem. Og der er mange, der har masser af erfaring med det. Men til dem, der måske ikke har så meget, der ligger der en vejledning heroppe, som man kan downloade. Og her får man altså beskrivelser af de forskellige typer af aktiviteter i sættet, som man ligesom kan bruge til at hjælpe sig til at komme igennem. Og der er også et afsnit hernede om tolkning af de resultater, som man nu får. Så det er en god idé at læne sig lidt op af det sidste, jeg vil snakke om her, det var det, jeg talte om cliffhangeren tidligere, om hvordan man ligesom kan forberede sig bedst muligt nu her, inden eleverne kommer. Og mit bedste råd, det er, at man simpelthen starter med at oprette de forskellige hold, som man nu ved, man skal have op. Og I kan se, at jeg har snydt lidt her, så jeg har oprettet hold 1, 2 og 3. Der er ikke nogen elever i dem endnu, men nu har jeg ligesom klasserne gjort klar. Der kan man gøre forskellige ting. Man kan på det enkelte hold kopierer den her tekst til eleverne, læg den på lektionen, hvor eleverne skal komme ind og sige, at de skal have tilmeldt sig klassen på forhånd. Jeg har også hørt af andre skoler, der lægger det ind i de har sådan en IT-præsentation for nye elever, hvor den her faktisk er en del af det, at man tilmelder sig klassen og holdet. På den måde så vil man som læsevejleder have fyldt sine hold, inden at de dukker op til selve lektionen, og man kan så forberede de forskellige aktiviteter til dem. Så basispakken kan være et godt sted at starte, hvis du er ny til Abacus Dansk. God fornøjelse.